Renæssance intro i København. Da, da, da. Det er det ældste hus i Christianshavn, og det er meget symmetrisk og geometrisk korrekt, og så er det oppe i toppen, er der lavet sådan nogle udsmykningshalløjser, og det er meget pænt, og undtagen lige bunden, der er det ikke symmetrisk, fordi der er sådan en fucket dør. Det er så Dansk Arkitekturcenter, og vi ser oppe i toppen, der er der sådan nogle altaner, hvor de brugte til at hejse op i gamle dage, fordi det er et gammelt pakhus. Og ja, det er meget stor og klodset bygning, og firkantet, og der er ikke brugt så mange former på. Det er bare kastet ind, og det passer ikke rigtig sammen med omgivelserne, og det er ordentligt. Det her, det er så den sorte diamant, og det er det kongelige bibliotek over i København, og det er det største bibliotek i Danmark. Det er udsmykket med kæmpe glasfacader, og så er den sorte i